i gang med denne her EM-kvalifikationsturnering, som jo gælder vejen til EM-slutrunden, som foregår i Portugal næste sommer. Og behøver jeg at sige det i rødt og hvidt. Det danske hold. I gang mere, for det er ret væsentligt. Så er der altså smidt utrolig meget sand på den. Men ikke nok med det, der er også smidt en masse småsten. Ja. Det er faktisk en mere grusbane. Ja, man kan næsten ikke kalde det sand, det de har smidt på. Det er grus. Og det betyder også, at spillerne får altså nogle gevaldige knups. Ui. Og der fik Danmark et knups. Fuldstændig stilhed i det danske forsvar på dødboldsituationen. Og rumænerne ved Muto. Spilleren, som de betegner som den nye stjerne efter Hagi. Muto fra italienske Parma. Ja, det starter med, at vi giver et billigt frispark. Og det har vi gjort et par gange i aften. Jeg tror, de har haft 3 frispark allerede i nogle farlige situationer. Og så opdækkende med målet. Det er ikke kun ham, der scorer Muto, der er fri. Der står andre. Der er faktisk rigtig mange, og han kommer helt ind bag det danske forsvar. Frisparket fra Ganea. Muto forbi Thomas Sørensen. Og Løvenkrantz i venstre. Thomas Gravesen. Og det er en godt hovedstød, så kommer Drømmedal i anden omgang, og dermed Danmark på udligning. Og det var vigtigt blot et par minutter efter scoringen. Ja, det kunne ikke være bedre. Fremragende aflevering heroverfra. Thomas Gravesen, det er det første gode ting, han laver i kampen. Og igen, det er Jon Dahl med det første hovedstød. I billedet Thomas Rytter. Men den holder ikke. Nej, det gør den ikke, og det er Rommedal, der kommer. Rommedal, der laver sit 8. landskampsmål. Afleveringen fra Gravesen. Jon Dahls hovedstød. Jeg tror, det er Episan. Det er det også, undskyld. Og der kommer Rommedal. Der står de og sover, de rumænske forsvarsspillere. Men som vi forventede, rumænerne ville lægge et stort pres på det danske hold. Det har de også gjort. Ganea. Ja, der var lige sådan en 3/4 af stadion her, der var i jubelstemning. Men de er imponeret med de 2 frontløbere, Muto og Ganea. Det er 2 gode fodboldspillere. De har ikke tabt en bold endnu, når de har fået den op i fødderne. Afleveringsmulighederne har været de rigtige. Det sparket fra Gravesen. Ja, hvorfor ikke? Det er fremragende ramt af Dennis Rommedal. Nu er Jon Dahl, og så har Løvenkrantz kørt. Han kommer der. Det er en aflevering fra en rumæner. Jon Dahl alene med Lobent. Jon Dahl Thomasson. Det er et godt træk det første. Også godt vundet spiller Lobent. Der. I stedet for at tage trækket, så sparker han den normalt ind. Og det var Lobent her, der forhindrede et jubilæumsmål. Mål nummer 25 fra Jon Dahl på landsholdet. Og Morten Vikhorst samt reservemålmand Jimmy Nielsen fra OB. Altså Jesper Grønkjær helt ude af brutotruppen her. Ja. Fik en start for rumænerne. Var tøven igen, synes jeg, i det danske forsvar. De står simpelthen på hælene. Først da Muto laver forarbejdet, og Monterano med afslutningen. Ja, det er noget. Det er ikke så heldigt, men de vender ryggen til Muto. Muto trækker tilbage med bolden til sit højre ben. Lader som om han lægger den ind over, så vender de danske forsvarsspillere ryggen til sig. Så trækker han bagom. Lidt heldigt, lidt tilfældigt, han får den med. Og der ligger Monterano klar med sit venstre ben. Det var vi godt klar over, at han har et fantastisk venstre ben. Vi ser lige situationen her igen. Og så kommer en lille aflevering tilbage. Poulsen stikker foden ud. Gravesen sætter den op mod Rommedal, og Lobunds kommer ud. Godt kommet ud. Graver skyder på mål. Det er godt det der. Thomas Gravesen, den er kasse. Scoret fra stort set midten af banen. Det er godt set af Graver. Og det er godt ramt. Det er fantastisk spark. Så har han altså andet end det vi så forleden på bagsiden af en rumænsk avis. Herligt nok. Et fremragende mål.
fremragende. Der er egentlig ikke noget mål, det eneste mål, man kan gøre, det er, at skal sparke den længere væk i første omgang. Men da han først ikke rammer den rigtigt, han kan ikke nå tilbage. Og det er godt set af Graver. Vi ser den lige her igen. Det er næsten lige så galt, som det han lavede. Det nummer der forleden. Nu fryser de i billedet. Lobund ud, og så Graver. Han kommer sådan lige ind der, lidt over midten. Siger lige til Christian Poulsen Bæk, ikke? Den sparker jeg ind. Hvor er det herligt, det der. Thomas Gravesen. Der er der plads til den lille Montiano, og deroppe afslutning for Ghanea. Den giver altså lige foden af stolpen med smækkys. Ja, det er de rigtige spillere igen for Rumænien, der er involveret i det her angreb. Det er Mutu, der starter det. Montiaos lange aflevering. Og Ghanea, som er lige ved at score. Men han lader ham komme for langt væk fra ham, René Henriksen. Morten Vikhorst. Her gratis chance og dansk scoring. Jon Dahl Tomasson, simpelthen en foræring fra rumænerne, og så er han der, som vi har set det så mange gange før. Jubilæum for Jon i landskamp nummer 49. 25 landskampsmål. Ja, det er ikke så meget, man kan sige. Det er en kæmpe forsvarsfejl. Men sådan har kampen også været, ikke? På en svær bane har det været meget tilfældigt. Og det er skidt, det der. Men det er godt, at Jon Dahl læser det med det samme, er der lynhurtigt. Og der er ikke noget tvivl, at den først, når han først får chancen, at han så vil score. Det er overfra den lille indskiftede spiller, Rikke Kamp, at fejlen kommer. Lang aflevering, som faktisk er opgivet fra Morten Vikhorst. Og Jon, han står på stedet endnu en gang. Danmark på 3-2. Neppes. Rommedal. Væk fra Kivo. Dennis Rommedal lægger den til ret ind på midten. Jon Dahl med sig selvmål. Og Danmark på 4-2. Det er fuldstændig skingrende, det her. Det er måske lidt komisk lige nu. Det må man nok sige. Men det tæller det hele jo. Og nu rejser de sig simpelthen op og går hjem. Rumænerne her foran os. Det er for meget for dem. Og man kan også have lidt ondt af dem på det der. Det er godt gennemløb af Rommedal. Ja, det er bare et spørgsmål, han skal trække måske længere ind. Og det er jo sådan en, Jon også normalt triller ind i kassen der. Det går så kontra i stedet for. Det er en meget speciel affære, det her. Nu er Martin Jørgensen. Montiano kommer derud. Gravesen. Der bliver plads til Morten Vikhorst. Rumænerne har sluppet et stort stykke af banen op midt på, og det bliver danskerne, der får muligheden for en ny scoring. Jon Dahl Tomasson. Og igen, ligesom i første halvleg, man forventer, at han sparker den ind igen i det lange målhjørne. Men det er lige ved at være et usædvanligt billede i landsholdssammenhæng, det her. Rommedal og Ebbe Sand er de eneste danske på den rumænske banehalvdel. Ebbe Sand der. Ikke meget plads tilbage. Men alligevel lidt til Rommedal. Sætter Lobund på en prøve. Ja, vi skaber en målchance, hver gang vi angriber. Ja, de er 6 rumænere. Og så er der chancen der til Ghanea. Væk fra Thomas Sørensen og ind i kassen. Nej, det kunne han ikke. Selv efter at Martin Laursen satte sig selv af. Det eneste, man så kan sige for at forsvare, men jeg tror ikke, han er klar over, at Martin Laursen egentlig er faldet. Og at han havde masser af tid. Det er slet ikke nødvendigt at sparke. Han kan bare tage et træk med og trille den ind i et tomt mål. Og så er der plads til danskerne. Rommedal, den direkte vej ned mod Popescu. Og et langt træk. Ebbe Sand kommer der. Rommedal selv. Og kassen 5-2. Det er flot. Det er flot kørt af Rommedal. Og smart af Ebbe Sand. Ja, hvis det er det, han mener, så er det en fremragende detalje.
Og der viser han jo Rommedahl, han godt kan det der med at være kold i de rigtige situationer. Løfter den lige så stille og roligt op over målmanden. Lad os lige prøve at følge den der tur væk fra Popescu. Så kommer Ebbe Sand ind i billedet. Lad den køre. Eller også kan han ikke nå den. Ja. Rommedahl fortsætter i hvert fald sit løb. Det han ville, Ebbe, tror jeg, han vil lige spille den videre med hælen. I den sidste ende er det samme, ja. Den ender ind i målnettet. Sådan der løfter vi den lige. Dobbelt op fra Rommedahl. Første og det sidste danske mål har han lavet her. Meget elegant. Olsen, der også fik en 3-2 sejr som anfører for det olympiske hold tilbage i 72 her i Bukarest. Sådan ser det ud på skrift. Selvmål af kontra. Thomasson, 2 af Rommedahl, 1 af Gravesen, lavet fra midten. Og altså på tavlen 5-2 til Danmark i en svær udkamp her i Bukarest. Med det siger Jan Mølby og Flemming Toft farvel og tak. Altså 3 dejlige point med hjem.